Hej gamers, velkommen til. I dag der spiller vi ikke Fortnite, vi spiller Counter-Strike. Og det er simpelthen sådan, at vi spiller faktisk en del Counter-Strike. Jeg ved, Saki har optaget en del af det før. Zoom har streamet nogle gange, Versing har streamet nogle gange. Jeg har aldrig rigtig sådan optaget det. Så jeg prøvede at gøre det i dag. Vi spillede 4 games, de to sidste, det var lort, så dem klippede vi fra. Eller den startede med at være sjov, den ene af dem, men så gik det rigtig dårligt. Så den, hvis jeg så Zoom's stream, så har I set det, eller så sur show. Men fordi at vi spiller så meget, og hvis jeg nu, altså... Jeg gider ikke sådan lave en for hvert game. Så jeg tror, jeg tager to games. Vi spiller det også okay, og så klipper jeg dem sammen. Og så er det to dårlige, som jeg ikke tager med. Så kommer der... Altså, ja. Det er jo ikke sjovt at sidde og se på os tape. Det er måske nogen, der synes er sjovt. Man vil hellere se noget, hvor der faktisk sker noget sjovt i løbet af gamesene. Så det, ja. Så jeg kommer nok til at klippe lidt i dem, sådan generelt. Hvis der kommer flere videoer, også i fremtiden med Counter-Strike. Så ja, lad os bare komme i gang. Lige nu er jeg i gang. Første game spiller vi med Xiaomi, Shaggy og Helte. Heldan, jeg ved ikke om I kender ham. Været med på Matrix for lang tid siden, så med Shaggy og sådan noget. Han er meget cool dude. Og så var Nufi med den første. Så havde han problem med sin computer, der laggede af helvede. Så han gik i anden, og så kom Isco ind. Så ja, nu går vi i gang. Så færdig, så bliver vetoet af fucking Mirage væk. Fuck, kan vi lige få... Er Saul da ikke blevet vetoet nu? Bare lige, jeg synes lige vi skal... Nej, han er slet ikke med. What? Ja. Altså, er der nogen, der er, der er i veto Office? Jeg er 100% frisk på Office. Jeg skal ikke holde ny afstemning, hver gang vi taber. Lad mig være så sur nu, vi. Jamen, jeg gider ikke dit fis. Du kan ikke både sige, at du ikke gider, og når du har været din vilje med at spille nuke. Det kan man ikke. Så kan du mindst lade mig få lov til at være sur. Jeg gider ikke dit fis, men så er du sur hele tiden. Yep. Pappi henanne. Hvem er det, der sidder lige og skal nusse sin mikrofon? Det var irriterende. Det var mig. Nej, vi har problem. Hvad så? Vi har en... min yogis tidligere. Vi har en imposter. Hvad? En, der er med i rygens ridder. Yep. Nej. Man er helt bare under. Ja. En main. Ud gate. Nice. En mere gate. Død. Der lister op, nice. Der er en inde i lobbyen. Han løber måske mod rampen. De planter under. Hvad er det? Fuck. Ja, ingen. To rampe. Død. En over. Højre side også. Død. Nice. Sidste oppe. Ja. Sidste rampe. Ramme 32. Bare fuse. Det. What? Du stod der ikke om Nufi. Sexo med Nufi. Yes. Du skal til Rust. Okay. En ramme 55 nede i Secret. Jeg lagger helt vildt. Nej. Yeah. What the fuck? Begge to A. Hvordan? Sidste høj. Når nok jeg er blandt. Ikke tid. Kalkuleret. Siloen, ja. Jeg tager okay. Okay. Ja, der går også. Og en i lobbyen. Nej, bare en. Der går under. Så kan vi gå under, så skal du op. Okay, så kommer jeg op igen. Hvis jeg kan have. Der var en i lobbyen. Ja, det bliver du nødt til at gøre. Så må du... Den er god, den her. Nej, så lå han 20 kun. Det er et problem, det her. Sunshine, han havde ikke nogen helt hjerne tilbage om det. Jeg restart. Okay, ja. Ja, den er dyr, den der. Nej, den er også, den er skuld, jo. Vent. Det er et problem, det er. Wait, what? Det er A. What? Jeg hedder det, Matt. Jeg troede sgu også, det var B. Jeg er helst fri for ham i morgen, men det hjælper. Ja, det er en penis, vi snakker om. Halls, men close. Nå. Når du kom ind her? Det tænker jeg. Ellers må jeg lige sidde klar med den. Okay, jeg går lige ind i lobbyen, når du dør. Ej, det vil have en timer. Nej, jeg når det ikke. Fuck. Det er uheldigt. Bot! Nej, det er da ikke det. Wait, hvor fanden? Nå, han sidder inde ovenpå det der lille tag inde i hotten. Ja, yeah, så... hvem var den pussy, der tog en timeout? Ja. Jamen, det... Jeg råder til A, baby. Okay, vi forstår noget. Ja, det tænker jeg. Hvad os gør det, mand? Oh. Rampe.
En mere udenfor. Au. De skal være udenfor de sidste. Siloen måske? Ja, en er på siloen. Ja, en på siloen. Jeg trækker ud. Sidste udenfor. Eller vi mener, ja. Ved døren. Han kommer døren før. Pumpen er herinde i squeaky. Jeg kan ikke om. Fuck, kom af. Ja, tak. Hvor er AV hen? Nej, jeg holder mig væk fra AV. Main. Begge to er op mod... Jamen, P90. I med. Hvad? Jeg ved ikke, jeg flasher dig ud! Kig på den! Nej! Jamen. Okay. What? Me? How? What the fuck? Det var mystisk det der. Hvad er styr på det? Lyder til. Der er meget styr på det. Se taktisk svare runde. Jep, det er smart. Har de en AB nogen sted? Nej, ikke AK. Ej, de er... Hov, er I her? Den sidste er der også. Oh, nice. Den kan han lande lige på ham eller sådan der. Op moden for. En god flash. Min utility er bare on point lige nu. Show me, han er fucking dyr. Vi andre, vi er døde sådan 3-4 gange. Han er død 7. Sådan er det at holde udenfor. Ja, sådan er det bare. Okay. Er der også en okay. Okay, en deagly squeaky. Jeg kan ikke mærke, hvor de kommer. Der står en oppe. Uh-huh. What? Fair nok. Var I døde engang igennem noget? Var den noget lige kom hul i døren? Jeg kan godt hvis der er. Nej, jeg smider. Oh. Show me, han er Lucky Gamings. Jeg takker. Sådan når man bruger alle sine penge på cases, så er han nødt til at droppe det for. Ja, jeg kunne vi kan åbne case. Nej, show me, don't joke. Yep. Skal måske vende om her. Ja, bombe. Ja, bombe. Nej, super. Læk. Sød op. Hvordan? Fuck et chok, jeg fik. Han er ramt meget. Hvordan fanden rammer han mig, der stod? Altså, det... Har du fået ham med siloen, ja, eller ja, ja, han er død. Engage. De der ekos der, det er altså lige også. Vent, vask. Nå, du har en ekstra. Vi er den Fyhard, mor. Okay. Jeg går med døren. Nede ved. Fuck, han kom under. En fra lukken. Han har ramt en del, så man er her. Ja, en under. En for lobby nedenunder? No. Ja. En for lobby nedenunder? Nej, undskyld. En for rampen nedenunder. En A-ram. Pumpen ligger og squeaky. Jolden? Ja, ja. Var godt. Okay. Ja, kan vi godt. En low i lobbyen. Jeg går på hjælpeånden. Hej. Eller hej. Sidste lobby. Low. Okay. Åbnede døren, squeaky. Jeg løber sikker. Ej, det er en, der ligger udenfor. Død. Nice. Død døren. Jeg holder, hvis de kommer under. En rød. Hvad er det, hvis de kommer under høj, for jeg er der ikke? Jeg læste mig sikkert. Åh, oh, ja, det var... Ja. Inden på A. Han har 78 inden på A, så har den anden udenfor med AV. Okay, han er hurtig. En indre. Ej, en går høj, en høj. Og han står og holder mig for... Okay. Jeg har med Dragon Lawn. Hvorfor har han 20 knive også? Hvad fanden? Har han det? Ja. Hvis ikke mere. Jeg løber lige hurtigt ned under, så kommer jeg op til det hjælp eller noget. Nice. Nice. Big A, nu er mening, altså. Jeg tager lige hurtigt ned og drik. Yes, yes. Sidste to ud gennem døren. Not heaven. Er ikke nogen pæne? Okay, jeg bliver skudt igennem. Hop champ. Igennem smoken med main. Det er en god ret. Bam. Den side kan man ikke. Den side kan man ikke. Oh, det tager mig alt. Gale tank, Shumi. Hvordan, Shumi? Sidste main. Fuck, man. Jeg har aldrig set en tage så stor en beating. Hvordan du overlevede det der?
Kan du ikke lige se, hvor mange gange du blev ramt? Jamen, jeg sgu ikke. Der er en lille dør, hedder den. Han er ved hjørnet. Ja, det er det. Jeg ved ikke, hvad hedder det hjørnet der? Wanker. Okay. Isa Wanker. Fucking hell. Der er så mange spots, der hedder Wanker efterhånden. Nej, jeg er ked helte. Åh, han er... Nej! Han er... Jeg får ramt med 12 OP. Ja, det tror jeg også. Gør plan derude. Det gør jeg ikke. Der sad en der. Hvad laver han der? What is he doing? Sealer. Da. Skal vi smukke udenfor, Gunnar? Ja. Oh my god. Jeg helt henne ved deres høj eller sådan en lang tid. Var det ens? Jeg ved ikke, om den små glatter. Ej, men jeg bare prøver. Holy shit. Ind i UR. Han har en AV. Det er spændende som ugt, det der. Han kan noget, ikke? Jeg håber, han kan, altså. Og der Black Genji, han var hernede før. Det er en... Han stige, det var... Åh, en af dem. Han er død. Det er jo det. En kommer bagfra og ude på hjernen. Ja, der er lige... Nej. Fuck. Jeg har mistet den der, Sigurd. En død med rampen. Og en AB mere, tror jeg. Der var en Sigurd hernede. Ej, det kan... 92! Og han... Fuck. Har du købt dig sådan en hende? Det kan jeg faktisk ikke huske. Så der står en AB her. Øjeblik, min mor ligesom... ringer. Der er lidt problem med døren. Du skal vel ud igen? Nej. Hvad fanden lever ham? Han er den af. Til sidst var vi slem. Jeg var der. Puff! Det er en spændende spillet CT-runde, det der. Det tager vi med. Fanden var også en spændende spillet kønnerunde. Det fungerede. Ja, tak. Hvad er det, du har i din taske? Det ved jeg ikke. Det er sådan, sådan en mælkeskummer eller noget. Bare en meget avanceret udgave. Jo, men det er... du ved, når man er... En, der går sikker, tror jeg. Out on the run. Ja, det er smart nok at have med. Jeg tager gerne dem. Ham der, der har brugt milliard på skins, han er ikke glad for os. Han er ligesom showman. Jeg ved lige om det cases, når man spiller. Ja, men jeg tror ikke, han har åbnet cases. Jeg tror bare, han har brugt familiens penge. Han er bare grim, sagde du det? Ja, det er han sikkert også. Kør det udenfor, smuk. Okay, yes. Smuk. Er der en, der gider smuk krydset? Bare lige kaste den ind på den her, så vi ikke bliver skudt af en AV igen. Jamen, vi kan bare gå ind med det samme køb. Jo. Fuck, jeg magter ikke det her pis. Åh, oh, nej. Det er enige, om I ikke kan høre mig, ikke? Hvad laver han der? Ramt 60. Nede på B. Ramt 60. Og det var det, svin. Wow. Det skulle godt være rampen, så. En AK. Eller, nej, det kunne også bare super. Ej. Nemt, jo. Det er faktisk imponerende, hvor mange killsakke han får med scouts som generelt. Må jeg ikke få et lille lån på of $1,000,000 of Saga Gamings? Det lyder dyrt. Ikke gør det, det går til cases. Okay, her, men det prøver ikke, men jeg behandler jer i min. Høj, mor. Kæft, det holder. Der er under. Der, holy shit. Ind i gate. Det er selvfølgelig et problem. Jeg ved ikke, hvorfor der var, hvorfor I smed bomben til den bagerste, men det er pok. Det er faktisk rimelig godt spillet. Det kan jeg godt se. Hvor var den molo? Så du snakker så meget lort. Mate. Altså, de gange jeg har været der, har der været en molo. Jeg har ikke set en molo der endnu. Ej, nu stopper jeg. Rampen. Nu stopper jeg. Hvordan, vi har to kills nu. En mere, en... Ham 26. Det er der en bagfra, altså jeg regner med den her, der bare løber rundt, og så er det bare fucking Dr. Evil, altså. Ja, men han er lidt ond.
Nice. Vi går ind af, ja. All in situations. Det er ham med skinsene. Åh oh, nej. Han er kredsen. Åh. Oh. Han er oppe på. Vi går ind. Jeg går ned B. Jeg går ned B. Jeg går ned B. Nej, kønne bold! Du er seriøst en bader. Jeg går ned B. Jeg går ned B, drengene. Jamen ved, jeg er der. Kønne dig dine sandaler, de kan altså... De kan sætte med bait. Yep. Det kan de. Send vindermodning. Yes. Så tager du på premiere, Xiaomi. Ja. Åh, yeah. Det er mig, der leder. Yep. Nej, jeg så ikke nuke. Sådan der. Sådan. Det dårlige er dog, at man kan ikke vælge basalt i premiere. Ej, hvor ærgerligt. Ja. Det er godt nok. Please ærgerligt. Sig, vi kan vælge office. Please sig, vi kan vælge office. Tror jeg sgu desværre, ikke? Så ved vi jo godt, hvad de vælger. Vote to ban two maps. Nå, vi skal banne to. Okay, så vi banner nuke. Okay. Eller hvad? Man skal bare klikke på to, ikke? Jo, nuke, jo, og det bliver de to, man ikke har lyst til at spille. Ja, det bliver de to bedre. Og du banner ikke nuke, sagde jeg. Der vil jeg sige, at... Også de banner vertigo. jeg tror, vi er nået ude i vertigo. Vote to ban one map. Oh. Vi banner... Og så ved vi jo godt, hvad vi gør. Nej! Let's go! Nej, hvor det dårlig smag! Let's go. Drenge, der banner vi os. Hvordan banner I Inferno? Du var bare så godt. Jeg køber en støvsuger. Ej, du køber ikke støvsuger. Okay, så tager jeg. Okay. Kun en støvsuger. Okay, så... Hallo? Men ja, Sej skal ikke købe støvsuger. Kæft, det er vigtigt, det der. Hej, venner. Hej. Nu synes jeg, vi hvem er vores? Vi har allerede åbnet en case. Altså, lige afhængig i satan. Hvor skal vi hen? Hvem er... Show me her en IGL. Ja, det er bedst sådan. Jeg vil åbne en case. Så Helde har jo højst rang. Rigtigt. Har det? Ja. Og vent, vi skal... Jeg har den perfekte strategi. Den hedder A-Margarina. Alle sammen løb sækken. Kom. Det lyder rigtig meget som vi, her lige om lidt, så peaker vi midten. Får et kill. Stormer B. Får et kill på bananen. Stormer midt igen. Holy shit. Okay, jeg kan godt lide det der med at få kill. Så er vi i top. Jeg prøver lige ham der. Og så er der tilbage. Nu! Der er en lang, der Macarena. Og så tilbage igen. Den kan jeg godt lide, den taktik her. Hvorfor har vi ikke den i vores flatbook? Ja, det er nok. Det er en fejl. Der var en lang sidst. Han er der stadig. Hvad så, hvis ikke du har fået kills? Macarena. Hvorfor lå I derinde? Jamen, det gør vi nu. For han er roteret til B, han har læst den, og så dobbeltfaker vi ham. Hvad er det for noget lort, du åbner? Det forhinder han ikke, det. Han er lavet. Det er dig, Kønne. Ud til ham, Kønne. I begge to fucking lave på det. Og du fik ham. Okay, sådan. Nej. Du fik en... Macarena. Det var en god sat. Det var faktisk. Hvad skal vi så? Har du andre sange titler? Der er en CC. Okay, der er en CC. Jeg kan ikke navn. Nice. En spawn. Der kommer en banan. Okay, en banan, en spawn. Nu er det sidste tre CC. Det er faktisk et tænder, man kan se, om man skal til folk. Okay, Xiaomi, kan vi få et call? Sidste case. Okay, vi køber det våben, som man får. Bison. Åh, nej. Og så rusher vi apartment. Det er åbent. Okay. Smoker. Han står og dapper. Han står og han er langt. Han står bare dapper for at tage. Ja. Ej. Hvad lavede han? Moralen er åben bedre ting i casen. Ja, yeah. Okay. Nej, vi har ikke råd til at købe den, så nu. Nej. Vi er nødt til lige ekko, så bliver vi nødt til at åbne. Jeg skal gerne lige have en pige. Den, jeg kalder rundt om jorden, det er godt nok et fodboldtræk, men Kloden drejer, så er den sang til. Ja, lige præcis. Bliver flasket, jeg kan ikke bare. Nej, han er helt ved. På ny mennesker møde. Der er en kort, han er kommet ikke. Åh, han er helt med hukket. Ej, den misser stadig Speedway. En pusher igennem. Flashing. Han er der stadig i bedre kæmpe. Han, den, der er stadig en midt på side. Mod skygge. Er vi tilbage? Ja, yeah, lad os gå. Er det Macarena? Ja, yeah, let's go. Der er noget second, tror jeg.
Han... Jeg hader den der igen, smoke. Den er forfærdelig. Ja, så piger du, hva'? Ej, du kan ikke nå... Jo, okay, jeg kan godt lige nå, så kan jeg ikke nå at skutere igen. Ja, vi... Åh, han tager det! Han blokker. 25, ja. Der var noget. Ja, han går stadig ud i midt. Nice. Godt den, boy. Sådan, Helle. Vi har... Vi ligger til noget i bunden, men vi har en headshot percentage på 100, så... Præcis. Sådan er de rigtige. Alle ved jo, at HS procent er det vigtigste. Ja, ja, nemlig. Yes, yes. Jeg fik ham kort. Oh, en til kort. En til kort. Han er gået kysten. Jeg prøver bare at plante. Nej. Kom igennem nu. 10 kugle, bare åh, oh, okay. Ja, nej. Hvad foregår der? Ja, men jeg prøvede at få forbi dem, men det... ja. Jeg kører glaske nu. Nej. Nej, det er støvsugeren. Ja. Okay, lad os bare tons apps med støvsugeren. Hvad kan vi gøre? Nå, men apps er bare så elendigt tons. Jeg hader tons apps. Men støvsuger? Jeg ikke bare tons... er det ikke bare B med støvsuger? Okay. Der er okay. B, en vital på B. Åh, oh, okay. Jeg okay. Kommer... Nu skal vi bare ind. Helge har midt, og vi andre vi B. Jeg havde da tænkt mig at okay. Oj, ja, en aggressiv... de er aggressiv... Det er boys, en med os. Nej, en midt, en midt. Ej, det gider jeg ikke snakke om. Jeg snakker ikke om. En kommer fra banan, boys. Det er en CT. Hallo. Jamen, han er jo klar på mig. Det er jeg selv. Og sidste banan. Ja, det sidste banan. Han er god. Ja, han har måske CT. Sådan! Det er vigtigt. Sådan. Vi vinder den der. Jeg har aldrig lavet så lidt i en runde. Jeg fik 3 kill. Okay, nej. Nu. Vi kan ikke købe. Jeg har råb. En, der kan droppe et eller andet. Jeg kan droppe den af, jo. Hvorfor kan jeg ikke købe den? Det er den, jeg har den der. Jamen er det ikke det der CT-invasionen, vi fik? Nej, det er CT. Det der. Jeg har den lige nu. Nå, nej. Masser af liv. En bue. Stadig en kort. Nice. Nu skal jeg prøve ikke dør forlæmmes her. Sådan. Fuck, det er pussy move, det der kønne. Ej, det siger du. Hvordan når man gør det der? Nu er jeg sådan, at jeg kan oh, var der ikke en der? Jeg holder kort. Så, jeg skal se den til, også sniper det. Kommer frem kort. Sådan! Sådan, Isko! Det var en ombytningskontrakt. Okay, så vi skal have en M9 nu, eller? Nej, det var mit downgrader, ikke? Vi har jo våben. Jeg har ikke engang en M9. Nej, det er fordi, det er på CC, jo. Ja, tag den der. Never mind. Det var han, ikke? En må se til. Nej, nice. Sådan! Sådan! Den her afstrejer, hvordan har jeg så gjort underværker for mig? Ej, mand. Det er sagt, du står i vejen. Flashbang! En død i apps. Jeg bliver bare dinget igennem smuk. Altså, jeg elsker det at spille. Det forventer de ikke. Du kan bare løbe direkte ind. Der er ingen, der er ingen. Nej. Først. Så sidder de i fæsen. Hvor er det ærgerligt spillet, altså! Hey, Automatic laver... Return to CSGO. Med ID eller hvad? Jeg er nede, så fik eller hvad er det med? Nej, jeg fik ja, ID. Men jeg skynder mig åbning case. Ham kan jeg meget godt kunne lide. Øj, så skal du skynde dig godt nok. CT, mindst 2 CT. Ja, jeg spreder, så er begge to. Stop. Okay. Isko kan også med Eugen. Bare der skub på, så er han der. Det var en skubbe i dag om morgenen. Sorry, Helte. Åh, der er en, der sidder hæt. Den er helt bagved. Død, helt ind i højre. Nå, hæt, så tænker jeg ned til venstre. Ja, det er fordi, jeg bare... Hvad hedder det, hedder? Suicide? Det er Shadow. Shadow. Ja, hæt. Jeg tænker headshot. Ja, det er forkert af mig.
Nå, men skal vi... Jeg tænker, vi bare vil købe igen, ikke? Ja, det, den tager jeg. Nej, oh, det er sgu okay, sgu bare rundt. Det er en, hvor vi ikke forser. Oh. En mere sejt, der er nok inden bare sejt nu. Kom op igennem midten. Okay! Der er nok 18. Jeg er ret sikker på, at de altid er der. Du er ingen sideways. Yep. Måler. Hvad er der egentlig midt? Hvad fanden laver han? Nu er de fikker den. Det vil være irriterende. Nej, de planter af, planter af, planter af, planter af. Han fake plantet. Nu planter igen. Jeg kommer og løb. Det var noget af et fake ude i den. Skal sende dig ud med en AK, der ligger under. Det kunne jeg jo godt være, jo. Vi finder på det. Men jeg dropper den til dig, så. Det er helt fint med mig. Jeg vil gerne booste igen. Hvis Prince streamer. Det er min. Nej, det er pænt. Tak. Guys. Ja. Kan vi snakke om det, der lige sker her? I sko på toppen. Hvorfor er jeg oppe på toppen? Hvor dårligt spiller I? Høj, hallo. Dårligt. Jeg vil lige snakke pænt. Ja. Fordi vi ved alle sammen, at jeg er ikke god til at spille. Jo, I sko på toppen. Det er jo din yndling. Det er også en yndlingsbane, jo. Nej, det er faktisk min hadbane. Ah, det er bare noget, du siger. De forces i store kræver. Meget sikkert, meget sikkert. Ja. Hov, er det ved her. Hvad fanden er det der for noget? De rusher mig ned. De har en AV, de har en AV. Åh, de er. Ja, okay. What the heck? AV på korten. Nice. Holy shit. Få lige fat i den der AVP'd der. Jeg har samlet P'd sådan op. Åh, Sark, jeg har kun én skade bagud. Åh, jeg skal ud og give én skade. Vi kaster ned i den shulken. Det må være én skade. Men man kan jo bare kigge på den der skade, om man rammer i Hvidsheim eller hvad? Ah, det er ikke for protect efter runden. Okay, eller, jeg ved ikke det noget. Der står wallbang. Der var sådan en, med det der battle pass. I Wingman, hvor man skulle gøre utility damage på sådan en Wingman map. Der kunne man se live, om man gjorde skade i runden, fordi den opdaterede. Ja, ja. Det var fucking smart. Der er folk ude midt igen. Helte er noget meget varmt. Hej og velkommen til Heltebank. Jeg er på en AV. Jeg fik en ny AV. Der skal doodlestikker på den her, så kan du simpelthen bedre spiller. Jamen det er det. Okay. Jeg har også lidt doodlestikker på min, Sjone. Der er ikke doodle, mine piger. Det er sådan, du skal være. Nu går ud og rådbring af. Jeg står nede i pit og kigger apps med AV. Åh, han stod med en AV. Fuck nu. Det er også det, når man så pølte den af. Boys. Så vi ikke har prøvet. Og hvad er det? P2... Det var så ikke en P2... Nej, tonser med shot. Så køber jeg. Ja, jeg gør jeg også. Ja, jeg køber en støvsuger, og så tonser med den. Og vi apps. Jeg har sniper-versionen. Hvor er det der? Okay. Vi har bum... Åh, han står oppe i P2. Åh, en op apps. En op apps. Undergrund. Muldvarp. Fuck. Nice. Sidste var oppe i apps, right? Den sidste var oppe i apps. Kasper, den tog V1. Ja. Jeg kunne også pushe ham. Han stod lige ind til venstre. Jamen, han er hernede, ikke? Han skulle være gået ned for at tage bomben med, ikke? Shhh. Ind og lyd. Hvor fanden blev han af? Han står hernede, eller hvad? Nice! Hvor fanden gik han ind? Jeg kunne høre ham gå. Okay. Tag våben, please. Hva? Jeg havde en våben, yes, egentlig. Jeg siger bare, at de der to kills med shotgun, det var også HS. Jeg fik også et kill HS. Joey, kan du ikke droppe et våben? Hvad vil du have? Jeg vil gerne have en M4. Kan du droppe en pistol, kønne? Drop din deal. Good apps. Det er ham der ramte lidt meget før. Hvad er en apps, der? Åh, han er lang. Han løber tilbage kort. Så spytter vi, kom. Der er stadig en, der er fucking her.
Boys, boys. Ja, en kort. Den kort. Den sidste er 10 sekunder, boys. Han er her. Han er her. Og hold nu, han skal blande for Dan, boys. Vi vinder. Nemt jo. Tak, I tog fejl. Vi tabte ikke. Let's go. Det er mere end mig. Jeg har det fint med den HS%. Og I zoom i twin smudge med damage, hva? Hva? Okay. Twin smudge. Åh, det er fordi vi er så søde. Og så imponerende, vi rammer præcis det samme. Får du en IQ? Zoom i, det betyder ikke aldrig mere cases. Det er det IQ, det betyder. Det sparer lidt til min økonomi. Ja, ja. Så fuck off.